Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Moin. Jeg hedder Erling Jepsen. Jeg er fra Gram i Sønderjylland. Derfor siger jeg moin, som vi gør dernede. Og jeg er forfatter. Jeg har skrevet en del romaner, men jeg har også skrevet skuespil. Fra jeg var 20 år til jeg var 40, skrev jeg radiospil, tv-spil og skuespil. Nu er det mest romaner. Jeg har også haft en kaninfarm, men det er ikke det, der skal handle om i dag. Det er et spørgsmål allerede fra Kirsten. Hej Kirsten. Hvad er det med dig og de kaniner? Ja, der kom det allerede. Jamen, jeg elsker kaniner. Og jeg havde kaniner på et tidspunkt, hvor jeg ikke havde så meget andet. Jeg havde ikke så mange sådan at betro mig til. Og så fik jeg sådan en oplevelse af, at hvis jeg passede rigtig godt på de kaniner, hvis jeg gav dem omsorg, hvis jeg gav dem mad, et sted at være, jamen så blev de glade, og så voksede de, og de blev til flere kaniner. Og det var faktisk en dejlig oplevelse. På den tid, på det sted, der var jeg langt fra den eneste, der havde kaniner, og vi havde dem ikke som kæledyr, vi havde dem som slagtedyr. Det er der nogen, der ikke kan lide at høre om, men sådan var det, og der er rigtig mange steder, man spiser kanin. Jeg har spist masser af kanin. Jeg solgte dem til et slagteri dengang. Så det er en kombination af noget økonomisk, Kirsten, men det var også sådan, altså, at det var noget følelsesmæssigt. Det var ligesom en stor dreng eller pige, der har en hund. Sådan var det en slags venner for mig. Det var det. Steffen spørger, kan du ikke finde på andre historier end nogen, der handler om Sønderjylland og Gram? Nej, det kan jeg faktisk ikke, Steffen. Og det er jo ikke nogen, jeg finder på. Det er jo noget, jeg husker. Og så synes jeg jo i sidste ende også, det handler om andet end Sønderjylland og Gram. Det er der sådan, jeg henter det. Men der er faktisk også læsere i andre dele af landet, som synes, det handler om den by, de kommer fra, selvom den ikke hedder Gram. Fordi det er, hvad skal vi sige, det er sådan en universel by. Det er en landsby, som der også findes i Spanien. Jeg har også læsere i Spanien, Portugal, Frankrig, som siger, at det minder om vores by. Så jo, det begynder der for mig. Det er det, jeg føler mig tryg ved at fortælle om, for der har jeg simpelthen så meget. Men jeg håber og tror også, at det kommer til at handle om andre og andre steder end det. Bo, hvad synes du om filmatiseringen af Kunsten at græde i kor? Nu ved jeg ikke, om det er Bo H. Hansen, der spørger, for det var ham, der skrev, ikke manuskriptet, han skrev drejebogen til filmen, så vil jeg straks sige, at det er helt fantastisk, Bo. Men uanset hvad, så ja, det var sgu fantastisk. Der er jo nok nogen, der synes, der mangler de og de scener. Det har jeg ikke så meget med. Jeg ved godt, det hele kan ikke komme med. Så vil det tage 8-10 timer. Sådan er det ikke bare med mine bøger, men også med andre bøger. Og jeg vil nu så nu det her med Kunsten at græde i kor, det er en lille ting, men jeg ved ikke, om det har noget med ja, det er et valg, der blev truffet, kan man sige. Faren er det rigtig, rigtig synd for i filmen. Og jeg synes, når man læser bogen, forstår man bedre, at han også er farlig. At han er sådan dæmonisk. Og han har magt over andre. Han kan virkelig noget. Det synes jeg ikke helt lige nøjagtigt. Det punkt er kommet så tydeligt frem i filmen. Så er der så meget andet, der noget af det er næsten også blevet bedre end i bogen. Meget rørende og fint kunstværk, der kan stå for sig selv. Jeg er meget glad. Conny, hvilket event skal du til næste gang? Conny, hvad mener du med det event? Jeg er faktisk ikke helt sikker. Nu kan event ikke betyde utrolig meget. Det ved jeg faktisk ikke. Du kan måske stille et spørgsmål til, og så uddybe det lidt. Michael, er du troende? Det er, ja. Nogle gange siger jeg, at prøver i hvert fald at være det, fordi nogle gange synes jeg, at det er rigtig svært.
og jeg er kristen. Det er sådan det korte svar på det. Og for mig er det at tro, det er at vælge og sætte sin lid til, at der altid er en ny begyndelse, uanset hvor sort det ser ud. Det er der noget terapi i. Og når man ser tilbage i sit liv, så kan man jo også se, at når det har været allersværest, ja, på et eller andet tidspunkt, så kom der en ny begyndelse. Og faktisk er det så ofte, synes jeg, noget med, at der er en, der er skubbet lidt. Behøver ikke at være en tæt på. Det kan godt være sådan, det man kalder hverdagens helte, en, der har set ham der eller hende, der trænger til et skub. Så jo, det er jeg. Anna, jeg elsker dine bøger. Hvad skal vi forvente af din nye bog? Ja, det er jo den, der kommer på tirsdag. Gramhavet. Familiehemmeligheder 1. Det er noget nyt, jeg begynder på her. Jeg har jo skrevet bøger, hvor jeg bruger erindringen meget, men jeg har jo også valgt romanformen, og jeg har digtet til, og jeg har trukket fra, og hovedpersonen er ikke mig. Det er en, der minder om mig. Han hedder Allan. Men nu har jeg tænkt at begynde helt fra det første, hvad jeg kan huske, og hedde Erling. Og det første bind, det er den tid, jeg havde i Gram, fra jeg, som jeg kan huske, fra 6 til 16. I sidste øjeblik var der en, der reddede mig på den måde, altså at jeg kom fra Gram, jeg kom til Haderslev, ellers var det gået helt galt, tror jeg. Fordi at jeg trivede slet ikke hjemme, og der var nogle voldsomme slagsmål mellem min far og mig. Og jeg havde indimellem stor meget angst. Men der var faktisk en dansk lærer, der fandt ud af, hvordan jeg skulle komme hjem fra, gå på gymnasium et sted langt fra Gram, hvor jeg kunne bo på kollegie. Og det er så bind 2. Så bind 3 er min tid i København, den første tid. Der kommer nok også noget senere om mine kvinder og mine mandlige venner. Altså det er et erindringsværk i flere bind, og på tirsdag kommer bind 1. Det hedder Gramhavet. Det er fordi Gram i virkeligheden engang, ligesom resten af Danmark, resten af Norden, lå under havet for 8 millioner år siden. Der hvor du sidder, hvor jeg sidder nu, det var under havet. Og vandet var lige så varmt, som det er nu ved California. Og den tid ved man meget, meget lidt om. Hvad er det for dyr, der levede der? Hvad for nogle fisk? Det ved man kun fordi, at der findes fossiler i Gram. I Gram lært. Alt det her lyder, som jeg har fundet på. Men du prøver at google det. Det er faktisk rigtigt. Så det er Gram, og det er erindringsværk. Marianne, kunne du tænke dig at flytte tilbage til Sønderjylland, nu hvor du bor på Islands Brygge? Drømmer nogle gange om det. Er der ingen tvivl om, hvor jeg så skulle bo? Det skulle så være i Sønderborg. Jeg skriver mest om Vest, Sønderjylland, men det kunne jeg ikke bo. Nogle gange, at der er ting og sager og steder, som er gode at skrive om. Jeg kan også godt lide at være der en dag eller to, men jeg kunne ikke leve der. Jeg tror godt, jeg kunne leve i Sønderjylland. Der er også en lufthavn ret tæt på, så man kan komme væk. Den har vist en afgang 5-6 gange om dagen. Det gør det også trygt. Og det er, den har næsten alt, hvad en by skal have, Sønderborg. Den er undkøbet teater, ikke med som en fast ensemble, men der er en del gæstespil, og der er revy, og der er en meget, meget smuk strand og skov og slot, og det er sådan et bymiljø med caféer også. Jeg ved ikke, om det bliver, men hvis det er, så er det Sønderborg. Jeg vil ikke udelukke det. Lydia, hvorfor fortæller du så mange hemmeligheder om din familie? Ja, det er jo knæve et godt spørgsmål. Hvorfor jeg gør det? Jeg har brug for det. Ellers så sådan ligesom om at køre rundt i mit hoved. Og nogle af dem er ikke så rare, og jeg skal have styr på det. Jeg er gået en del til psykolog, jeg er gået til præst og så videre. Og det hjælper mig at skrive dem ned. Det er jo hemmeligheder i alle familier. Og det er jo tit sådan noget, som ikke bliver sagt, men som måske havde meget godt af at blive sagt. Jeg synes, hele min opvækst består af en sæk fuld af hemmeligheder. Og de var ved at kvæle mig, og der er stadig nogen, der sådan sidder fast i halsen på mig, men de skal ud, skal de. Og jeg tror også, det er godt for dig, Lydia, hvis der er noget, så jeg kommer ud med det.
Peter, har du overvejet at begynde at skrive flere digte? Jeg ved nu ikke, at Peter og jeg har skrevet digte. Det vil sige, jeg har et digt fra dengang, jeg var 8 år. Det er ganske kort. Det kan jeg da huske, og det lyder sådan her. Mit hjerte er gået i tu, for hende, jeg elsker, er i brug. Ja, det er rørende, ikke Peter? Men det er faktisk, hvor jeg kan huske, at jeg har skrevet digte. Og jeg har ikke planer om at skrive flere. Jeg tror ikke, det er mig. Det er fortælle historier. Heidi, Erling, er det rigtigt, at din krop er fyldt med ar fra din vilde ungdom i Gram? Ja, det er den faktisk. Jeg ved ikke, hvor meget jeg må flytte rundt på kameraet, men jeg tror da, jeg kan, hvis jeg løfter et ben, vise noget her. Det er bare sådan et ar, det går langt op. Så kan man se det? Det er et typisk knivsnit. Her har jeg knivstik, klassisk knivstik. Det er sådan en hobbykniv, drejet rundt. Så har jeg skudt her. Jeg har fået spark på venstre øre, så det kan jeg ikke rigtig høre med. Og så har jeg, det ved ikke om man kan se her, mange små hvide pletter her på brystet. Det er fra spredhavl. Jeg sad engang oppe i et træ, hvor jeg ikke skulle sidde oppe i, for at plukke pære. Og der var sådan en mand, der skød efter mig, heldigvis langt væk fra, med havlgevær. Og jeg tror, de sidste havl er ude nu. Det tog så mange år. Så ja, og det er ikke bare, du siger, fyldt med ar fra din vilde ungdom. Altså, ja, det var, alle var vilde. Det var det vilde vesten. Pia, hvordan tilbringer du helst din søndag? Jamen, jeg kan godt lide søndagen. Jeg kan godt lide at sove længe, som alle andre. Jeg kan godt lide at ligge på ryggen med benene sådan op på en skammel, og så have computeren og læse avis på den måde. Jeg kan godt lide at gå lange ture. Helst i en skov. Det har vi ikke så meget. Vi har Amager Fælled. Jo, man kan jo godt kalde det en skov. Det er vildt voksende. Jeg vil helst gå med en god ven og snakke. Jeg synes, man snakker så godt, når man er 2. Bedre, hvis man er 3. Frisk luft. Det er faktisk nok den dag, hvor jeg så normalt kommer mest ud. Jeg kan også godt lide med min datter og måske se på en udstilling eller sådan noget. Så det er vel nok egentlig, som de fleste gerne kan lide at tilbringe søndagen. Ib spørger, du skriver meget om våben og luftgevær. Skal vi have samme forhold til dem som USA? Om vi skal samme forhold til våben og luftgevær. Nej, det skal vi ikke. Der er en del, som jeg har oplevet det, og især var der en del våben, luftgevær i min barndomsby, Gram og i Tønder, Højer, der hvor jeg færdedes. Og ja, hvis jeg skal være helt ærlig, kunne jeg godt have været dem foruden. Selvom jeg også selv har skudt meget, altså især med Diana 22 og 24, har jeg skudt mange fugle, som drenge gjorde dengang. Jeg ved ikke, om de gør det stadig, og som vi faktisk gerne måtte. Nogle synes endda, at det var godt for drenge at lære at skyde efter noget, der bevægede sig, levende mål. Det er meget tvetydigt for mig, for der var virkelig en begejstring forbundet med det. Men der var jo også en masse problemer med det, med knive især, og de her stenslynger med kramper, det var sat med ondt, og en god kammerat fik en pil lige ved øjet her, så nej, altså jeg ikke, ja, det skal vi ikke, men det er spændende at fortælle om. Thomas, hvilke råd vil du gerne give videre til din datter? Ja, hvilket råd? Uha. Jeg tror, der er mange. Jamen, jeg vil i hvert fald ikke sige det, som mange siger, synes jeg i dag. Altså, at de unge mennesker, min datter er 17, skal sådan kigge ind af og mærke efter, hvad har jeg lyst til. Og så lægge lige an efter det.
Hvis man kigger indad kun, jeg tror, det er en blindgyde. Hvor meget er der også derinde? Og er det ikke sådan tit sådan noget lidt barnligt noget med, at jeg vil have, og jeg gider ikke lave noget, men bare har det foræret. Jeg tror også, man skal kigge ud af og se, hvordan er samfundet nu her, og hvilke muligheder er der, og tage de chancer, der kommer. Vær modig, det tror jeg måske er det ord. Og der skal lidt mere mod til at kigge ud, end kigge indad. Det er, hvad jeg kan komme på nu her. Sådan. Malene, hej Erling. Hvad ved vi endnu ikke om dig? Jamen, nu skal du så hen og læse. Der er faktisk en hel del i Kramhavet. Familiehemmeligheder 1. Den kommer på tirsdag. Du kan nok få den i de fleste boghandler, eller du kan få den over Saxo. Kan jeg stærkt anbefale. Noget af det er skide hammerende sjovt, og noget er ret uhyggeligt. Du bliver klogere på mig, og du bliver også klogere på, hvordan det kan være, jeg har skrevet de bøger, jeg har skrevet før. Så bare hen og køb også alle de andre. Hanne, hvor tilbragte du din sidste ferie? Jamen, den tilbragte jeg sammen med min datter og min ekskone i Malaga. En dejlig ferie. De havde deres lejlighed, jeg havde min, eller dobbeltværelse. Og jeg kunne være inde hos mig og skrive, fordi der skal altid skrives noget, læses noget, så jeg kan godt lide at være alene nogle timer i hvert fald. Og så kunne vi mødes, og der var varmt, og der var en swimmingpool, og der var også noget, som min datter og jeg havde dyrket gennem en del år, altså det der med wellness, spa. Det var sådan et spa-hotel, ja. Det er lidt dyrt, men jeg kan godt lide det. Og det er godt, når man sidder ned og skriver så meget, så er det godt at komme ud og bevæge sig lidt. Svømme er godt. Per, hvilke værdier har du? Ja, jeg synes, det er et godt spørgsmål, men det er nok noget, jeg skal have mere tid til at tænke over, Per. Jeg er ikke sådan en, der har sådan nogle færdige svar på sådan noget så stort. Så der må du altså undskylde. Det kan være, at jeg kommer tilbage til det lidt senere, så skal jeg nok huske det. Niels, hvad får du ud af at skrive? Skriver du dig ud af fortiden? Ja, jeg skriver mig ind i fortiden. Jeg prøver at finde en rød tråd i det hele. Og det er nødvendigt for mig. Det er også lidt det, man gør, hvis man går til psykolog for eksempel. Psykiater har jeg også gået til. Og man kan blive opmærksom på nogle ting, som man egentlig havde fortrængt på den måde. Jeg vil have det hele skrevet ned, og jeg vil have fundet ud af, hvad pokker det betyder det hele, og hvordan det hænger sammen. For jeg har en mistanke om, at der er noget, der er skjult i det. Det vil jeg have skoven under. Det er for at få sjælefred. Det er derfor. Ole, hvor skriver du dine bøger? Hjemme? Jeg kan faktisk skrive overalt. I tog kan jeg godt lide at skrive også. Del hjemme, ja. På hoteller, når jeg udholder foredrag. Når jeg sidder på en café, så tager jeg notater. Jeg kan også skrive et par linjer på min smartphone. Så der er jeg ret fri. Der skal ikke noget særligt rum til. Gudskelov. Merete, hvilken slags musik lytter du til? Ja, der er et eller andet med mig og musik, som jeg heller ikke helt forstår. Jeg har hørt rigtig meget musik, klassisk musik, og jeg spillede tværfløjte noget så langt, så jeg kunne spille Johann Sebastian Bachs A-mol-sonate for fløjte, solofløjte. Så jeg er nået rimelig langt. Mozart har jo nogle skønne fløjtekoncerter, som jeg også øvede på til sidst, men der skete noget. Først da jeg fik familie, jeg synes, der er rigtig mange lyde, og jeg er ikke så god til for mange lyde. Jeg har fået vidt engang, at jeg er grænseautist, så jeg bliver hurtigt træt, hvis der er mange lyde. Det er der jo en familie, det skal der jo også være. Så havde jeg også en ret alvorlig depression for 6-7 år siden, og siden der er jeg også altså blevet meget følsom. Det begyndte at komme tilbage, altså det med at kunne høre, og det er især klassisk musik, det må jeg nok indrømme. Blues kan jeg også godt.
Altså, der er også en stor følsomhed i det. Jeg synes, der er mest dynamik i klassisk musik, fordi niveauet kan variere fra det spinkleste, fineste antydning til et brag. Både mod rock for eksempel, der er det hele ligesom, det skruer op for det hele fra start. Og det kan godt blive lidt monotont for mig. Jeg savner lidt musikken, men jeg tror, det skal gå lidt tid endnu. Jeg ved sgu ikke, hvorfor, men jeg tror, det er det der med, at jeg går også med ørepropper i, for eksempel, hvis jeg går på en gade, hvor der er meget trafik. Ja, desværre. Annette, hvem er dit forbillede? Jamen, jeg har mange forbilleder. Jeg kan godt lide Mark Twain. Jeg tror ikke, han har så læst mere, men jeg læste ham meget i min ungdom. Han var nok den første voksenforfatter, jeg læste, og jeg havde ikke læst nogen børnebøger. Det havde vi ikke. Så vi læste Bibelen, fortalt for børn. Så har jeg sådan nogen, jeg ser meget op til, men de er ikke nødvendigvis forfattere. Altså, jeg har et idol, ham skriver jeg også om i Gramhavet, som hedder Muhammad Ali. Først hed han Cassius Clay. Det er jo ikke en forfatter, det er en bokser. Men der er noget ved hans sådan, tilgang til, ja, det er jo næsten kunst at bokse, som jeg godt kan lære noget af, synes jeg. Han stillede sig op på scenen, det siger jeg umiddelbart, men det er jo i ringen. Han blottede sig helt. Han havde ikke nogen parader. Det er altså det, man lærer som bokser. Man skal have paraderne op, for ellers bliver man slået til plumpfisk. Det gjorde han ikke. Kom og slå mig, sagde han. Og så flyttede han sig meget hurtigt. Han kunne undvige. Man kaldte ham undvigelsens mester. Og mens han sådan dansede rundt om sine modstandere, så digtede han faktisk. Det var noget psykologisk krigsførelse også. Og så når modstanderne næsten havde opgivet, at det her skulle blive til en boksekamp, så slog Muhammad Ali meget præcist og meget hårdt. Og tænk, om man kunne skrive sådan, undvige, lave sjov, klovne, og så bang, timing, teknik, sådan ville jeg gerne kunne skrive. Lis, hvad drømte du om at blive som barn? Vil du stadig det? Jeg drømte ikke om at blive noget som barn. Jeg drømte om at flytte hjemmefra. Og på en eller anden måde kan man sige, at det har så fulgt mig siden. Jeg er vel næsten ikke helt flyttet hjemmefra endnu. Jeg skriver jo om, hvordan det var at være barn. Så det er jo noget, sådan, jeg har med mig. Men det er et eller andet med at komme væk fra noget, der ikke er særlig rart. Og en frigørelse. Torben, kigger du mest fremad eller bagud? Jeg kigger mest bagud. Jeg er også meget, meget imod det der med, at man skal leve i nuet. Og ligesom være bare glad, som om man lige har været til en fødselsdagsfest. Der er ikke noget at være glad for. Det er noget kedeligt at være glad. Altså, man skal søge mening, man skal forstå nogle ting, man skal finde indhold. Og det gør man altså ikke uden også at kigge tilbage og dvæle ved fortiden. Så forstår man bedre sig selv. Og så kan man måske sådan tænke lidt, hvor fører det hen. Inge-Lise, er du en del af Gram, eller er Gram en del af dig? Skide godt spørgsmål. Begge dele. Det er også noget af det, jeg prøver at finde ud af med min erindringsromanserie. Så der må du også have fat i den og læse. Bente, hvorfor skriver du bøger? For min skyld eller din? Første omgang for min. For jeg har så meget, jeg skal fortælle, og det har jeg brug for. Men så bearbejder jeg det jo, så det bliver noget med en begyndelse og en midte og en slutning, og der er en masse, jeg tager ud, så det ikke er noget privat opgørbare. Så det får en kunstnerisk form. Og dermed i sidste ende for dig. Per, bliver du nogensinde frigjort? Vi får se. Lise, hvad giver dig trøst? Er det en af de store igen? Jeg synes, det er en stor trøst, at jeg kan skrive, som jeg vil, og at jeg kan leve af det.
Det er jeg meget taknemmelig for. Tænk på det her forleden, fordi jeg begyndte at spekulere, hvad må anmelderne sige med din nye bog. Men jeg ved altså, at mit forlag og min redaktør er meget glad for mig, og gerne have, at jeg skriver bøger, og jeg får penge, så jeg kan leve af det. Hvad pokker kan jeg næsten forlange mere, altså? Hans, hvad kan jeg lære af dig? Det er ikke meget, Hans. Jeg ved ikke noget, som du ikke ved. Jeg er ikke specielt klog på noget, men jeg har et vist talent for at fortælle historier. Om det nu er et gode, der sådan er vigtigt, det ved jeg ikke, men det er det, som jeg har haft sådan med mig, og det har jeg dyrket. Altså, det er noget, jeg har haft talent for, og så har jeg bare taget det alvorligt og arbejdet ihærdigt med det. Og det skal man nok, uanset hvad man nu har sådan flere for. Men ellers ved jeg ikke noget, som ingen andre ved. Slet ikke. Men jeg har måske også et mod til at fortælle om nogle ting. Jeg har et vis mod til ærlighed. Peter, hvad skal du resten af dagen? Ja, min datter sidder ude og venter på mig, og jeg skal med hende herud på Nørrebro, og vi skal længere op til Nansensgade. Der er et sted, vi vil spise Stiksen sushi. Hun elsker sushi. Og så skal jeg hjem og læse, og så skal jeg gøre mig klar til i morgen, hvor jeg skal først i radioen DR2, og senere i aftenshowet. Det handler meget om PR for øjeblikket. Det er nu også dejligt. Lisbeth, husker du at leve dit liv, eller fylder fortiden for meget? Jamen, er det en modsætning at leve sit liv og lade fortiden fylde? Jeg kan ikke se modsætningen, så jeg accepterer ikke sådan den der dualisme i det. Det at leve, det er også at lade fortiden fylde. Der er ikke noget sådan med, at den tid er væk. Den tid er her endnu. Fordi den er vigtig for os, den fylder ind i hovedet. Niels, hvad gør en bog god? Skidegodt spørgsmål, mand. Ja, bare jeg vidste det, men altså, og der er forskellige meninger om det. Jeg synes, det er dejligt, hvis den kan forføre mig, faktisk. Så jeg sådan bliver grebet og trukket et sted hen, hvor jeg ikke rigtig ved, hvad sker der her. Er det farligt, eller er det godt? Og glemmer alt omkring mig. Gør det ikke noget, at den siger noget, som er lidt provokerende, som jeg ikke sådan egentlig selv kan kunne finde på at sige eller mene. Så jeg bagefter kan vise det til nogle andre. Prøv at her, altså se der, kan det passe? Og så videre, så der er noget at snakke om. Ja. Levende mennesker. Jeg er ikke så meget om de der bøger, hvor der er så mange adjektiver. Det skal være personerne, der fortæller historier. Personer i et rum. Beskrivelser. Der er nogen, der kan gøre det rigtig flot. Jeg er mere på, hvor er vi? En situation, og så mennesker, der vil noget forskelligt. Og så er der en konflikt, der trapper op. Så det er sådan, jeg sådan siger, nok lidt gammeldags på den måde. Samtidig så har jeg jo det der jyske med, altså der er en masse, der ikke bliver fortalt, så læseren også kan tænke med. Jeg siger, det er så bare min personlige smag, men altså, jeg siger, der skal være så stor forskel som muligt mellem, hvad der bliver fortalt, og så måden, det bliver fortalt på. Sig så, nu skal I høre. Sådan noget H.C. Andersen, da. Og så er det noget forfærdeligt noget, der bliver fortalt, det kan jeg godt lide. Så kan man gå ind. Jeg hører også nogle læsere, der siger, det er det mest uhyggelige. Og andre, der siger, kæft, hvor var det sjovt, det der. Så der har jeg givet plads til læseren. Det er vigtigt for mig, også når jeg selv læser. Christian, hvem er din yndlingsforfatter? Det er hende, den der italienske forfatter, ja. Det var en, der spurgte før om mine forbilleder, men jeg er godt nok blevet hugt på de her 4 bind. Hedde hun Ferrante? Det tror jeg. Det er også en erindringsroman fra Napoli. Hun har været anonym. Nu mener man, at man ved, hvem hun er. Nu oversætter man ikke helt sikker. Det er en form for socialrealisme, men det er mere end det. Det er det der med at komme fra
et miljø, hvor der bestemt ikke bliver læst bøger, som også er lidt voldeligt, faktisk meget voldeligt, den italienske mafia i Napoli. Og så får uddannelse og kommer til en stor by og får en karriere som humanist, kunstner. Hun bliver også forfatter, og så får det til at hænge sammen, fordi man har heller ikke lyst til det. Det har jeg ikke, og det er hun heller ikke sådan til at skære båndene over og sige, altså, det havde jeg nogle år, altså, jeg kunne ligesom ikke være bekendt, hvor jeg kom fra. Men det skal man kunne, og man skal græsse sig ved den gren, man er faldet over, siger vi hjemme. Altså, jeg vil sige, for øjeblikket er det forrentet, men det kan godt være, at om et par måneder, så har jeg fået fat i en ny. Marie, har du en uddannelse? Nej. Mm. Jeg skulle leve og skrive meget tidligt, så professionelt, siden jeg var 19. Og skulle tjene penge. Så nej. Hvilken bog har du sidst læst? Jamen, det har jeg lige sagt. Det var ved her fjerde bind. Før det var det tredje bind. Af den italienske Napoli. Siger jeg. Ole, hvordan begyndte du at skrive? Jeg begyndte vel egentlig bare med at fortælle. Og en eller anden grund har jeg altid haft historier at fortælle. Og da jeg var helt lille, har det nok været løgn det meste af det. Men jeg synes, det var sjovt. Og der var nogle vittigheder, jeg lærte udenad, men så gjorde jeg den større. Og så i skolen, der skrev jeg så stile, og dengang var der noget, der hed fri stil. Jeg ved ikke, om det er så meget mere, så vi kunne bare så skrive digt, altså en lille novelle. Og der havde jeg en dansk lærer, der synes jeg gjorde det rigtig godt, og læste novellen op for mine kammerater, og de grinede, og så følte jeg, det kunne jeg, og så gav hun mig nogle bøger med hjem, som ikke var fra missionshuset faktisk, op fra det her lidt forbudte sted, der hed skolebiblioteket, hvor bøgerne ellers ifølge, hvad de sagde, Indre Missionen, altså, hvor bøgerne altså kun handlede om sex, og det interesserede ikke os. Men når dansklæren sagde, at jeg godt måtte læse en bog, så måtte jeg. Og der lærte jeg jo sådan suge til mig, så det begyndte med stile, så skrev jeg skolekomedie i gymnasiet. Der var det sådan en musiklærer, der disponerede over en scene. Og han havde hørt fra dansklæreren, at jeg skrev meget godt. Så det endte med, at det blev mig, der skrev skolekomedien, da jeg som 17 år. Og så skrev jeg første radiospil som 19-årig. Og så det dramaet, jeg begyndte med. Og jeg havde ingen forestilling om, at jeg skulle skrive prosa. Det kom sådan set, fordi at jeg blev arbejdsløs som skuespilforfatter. Og det er jo også værd at tænke tilbage på. Altså nogle gange, når man bliver arbejdsløs, tror man, at nu sker der ikke noget, men så kom der en ny begyndelse. Og det var som romanforfatter, og det er jo gået meget godt. Flemming, hvad kan få dig til at grine? Jeg griner vel egentlig ikke så meget sådan udadtil. Jeg griner meget indadtil. Skæbnens ironi. For eksempel har jeg fået fortalt en gang, at der er en forfatter, nu kan jeg ikke engang huske hans navn, som skrev rigtig mange digtsamlinger, og det er mere end 100 år siden. Skrev mange skuespil og romaner, og på sin tid var han ret kendt. Og i dag er han fuldstændig glemt. På nær to verselinjer. Det er ham, der har skrevet om 100 år, er alting glemt. Det var det, der blev husket af hans forfatterskab. Og det er mere end 100 år siden. Så det er det eneste, der blev husket. Det er sgu da. Det er skæbnens ironi, ikke? Det er lidt skønt. Carsten, hvordan har det hjulpet dig at skrive? Det har været en det har været en måde at hjælpe mig selv på noget, som ikke noget andet kunne hjælpe mig. Der er ikke nogen anden måde, jeg kunne hjælpe mig selv, end netop ved at skrive og fastholde ting, der er sket. Giv det en form, dele det med andre, så det ikke bare får lov til at forsvinde. Og det har hjulpet mig til, at jeg kan se på min egen opvækst med andres øjne. Jeg kan se på den udefra. Jeg kan låne læseres øjne.
Ellers synes jeg egentlig, inden jeg blev romanforfatter og skrev om det her mere selvbiografiske stof, så synes jeg egentlig, at jeg havde en ret normal opvækst. Men jeg så skrev den ned og gav det i den her form, som romanen andre læste det, så kunne jeg jo godt mærke, altså, at nej, det har jeg ikke. Og det skulle altså til. Så nogle gange blev spurgt for eksempel, hvornår opdagede du, at din familie ikke var helt sådan, den skulle være, og det der med din søster og din far var så forkert. Sådan omkring 40 års alderen. Og der var det jo, at Kunsten og Grædekor udkom. Så det skulle til for, at jeg kunne erkende, hvad min egen baggrund. Werner, hvilket kapitel var det sidste, du lukkede i dit liv? Det sidste, du lukkede i dit liv? Jeg er ikke sikker på, at jeg forstår det, Werner. Et kapitel, jeg har lukket i mit liv. Det forstår jeg godt nok ikke. Måske du kan skrive det på en anden måde. Yvonne, hvad gør dig glad? Ja. Det, jeg synes ærligt talt bare, at jeg er glad nogle gange, uden at jeg rigtig ved, hvorfor. Det er faktisk det allerskønneste. Jeg glæder mig hver dag over, altså, at jeg har en datter, der er sund og rask, og jeg har gode venner der. Ja, at jeg har et socialt netværk, at vi er nogen, der kan gøre ting sammen og more os over det. Det der med, altså, at gør spændende ting sammen med andre. Det er det største, synes jeg. Og det gør jeg gudskelov. Jeg savner lidt teater, for det er jo det, man gjorde med teater. Men ja, indimellem laver jeg nu også teater. Carsten, hvilken koncert vil du gerne til? Ja, det er helt klart en klassisk koncert. Altså Sprach Zarathustra, synes jeg er meget voldsom og flot. Richard Strauss skildrer sådan tidernes morgen, lyset, det allerførste lys, der kommer over urhavet. Et gramhavet, kan man sige. Sådan det store malende værk, synes jeg. Symfoni der tausend af malere. Store symfoniske værker. Ellers kan man høre det i højtaler, men der skal man være der. Mozarts Requiem. Sissel, skriver du hver dag? Ja. Det gør jeg. Jeg kan ikke lade være. Nogle gange, hvis vi har ferie, så har jeg måske en kæreste eller nogle venner med, som siger, vi arbejder ikke. Nej, nej, siger jeg, men så finder de notesblokke ude på toilettet og sådan noget. Jeg kan ikke lade være. Marianne, overvejer du at skrive en skønlitterær bog efter fri fantasi? Jeg ved ikke, om der er noget, der hedder fri fantasi. Dem, der skriver fantasy, har det jo også et eller andet sted fra. Harry Potter er skrevet af en forfatter, der er gået på sådan et engelsk, ikke børnehjem, nu kan jeg ikke lige komme på, hvad det hedder. Der er meget af det, der er hentet fra virkeligheden, som selvfølgelig er drejet i et skønt hoved og oplevet fantastisk. Men det kommer altid et sted fra. Den helt fri fantasi. Det tror jeg ikke, jeg kommer til. Og slet ikke sådan noget som fantasy. Nej. Jeg skal selv have været der, og det skal have gjort indtryk på mig. Det vil jeg sige. Altså, jeg skal have mærket det, og jeg har haft lyst til at fortælle det til nogen. Jens, hej Erling. Overvejer du at skrive teater? Ja, Jens, jeg har skrevet nogle af 40 skuespil. Du tænker nok, om jeg overvejer at skrive det igen. Det vil jeg rigtig gerne. Men det er lige at få tid. Jeg vil gerne have to liv, så det ene liv, det var fortsat med mit teaterarbejde, og det andet med at skrive romaner. Det kan jeg desværre ikke. Og som det er nu, der vejer det med romanerne tungest. Og der er så meget, jeg ikke har prøvet endnu. Jeg har prøvet næsten alt med teater. Liselotte. Er filmatiseringer af bøger et overgreb?
Det er ikke nogen voldtægt i hvert fald, gudskelov. Ej, jeg synes ikke, det er et overgreb, fordi man går jo frivilligt med til det. Så nej, det er det ikke. Lars, hvilken person vil du helst møde? Jeg vil godt have mødtes med Muhammad Ali og lavet en samtalebog med ham. Men jeg kunne måske godt tænke mig at møde min far, selvom han er død. For der er alligevel nogle sandheder, han ikke har hørt, og få ham til at læse mine bøger. Jamen, desværre har vi ikke tid til mere. Der var en, der spurgte om mine værdier. Det nåede jeg altså ikke. Det vil jeg gå hjem og tænke over. Det er også godt at få et spørgsmål, som man ikke lige har et færdigt svar på. Det går hjem og tænke over. Men det var det. Tak for nu. Ha' det godt. Læs godt.